Hvordan er du volumenmæssigt? Hvad siger I derude? Kan I høre, hvad vi synger? I kan ikke høre noget. I kan høre noget som helst. Jo, vi kan godt høre det. Ja, tak. Så fortæl lige vittigheden først. Ja, okay. Ved I, hvad der er forskellen på en lægkat og en ilder? Ja, Den kommer her. Nej, det gør vi nemlig nu. Er det Esben? Hvordan er den nu? Ja. En lægkat går ikke ud i blæsten. Det gør en ilder. Ja. Yes, vi hedder Øffelhorn, og vi vil gerne spille lidt for jer i aften. Vi har flere vittigheder. Vi skal have lidt mere monitor. Nej, nu er der ingen monitor. Vi skal have lidt mere monitor. Yes, så er der monitor. Så kører vi. Vi vil gerne spille en sang, som er en god sang. Så er lang. Den hedder Madame Mim, og den starter sådan her. Der synger med. Og du har keyboard. Ja, jeg har. Ja, det gør jeg da. Vi blev blind. Vi skal på Madame Mim. Og hvis bare hun havde en arm. Og hvis bare hun havde en arm. Trustrup på Aarhusvej. Den gamle bank filial. Nu hun synger den lille skøge Madame Mim i utændte lokaler. Og hvis bare hun havde en arm. Ja, hvis bare hun havde en arm. Oh yeah. Når du er ædru, er hun rimelig grim. Men når du er fuld, for hende du falder. Oh yeah, så er det klar. Hun er klar, men du er klar. Og hvis bare hun havde en arm, ville hun putte den i denne tarm. Bare hvor hun havde en arm. Hun ved det er rimelig klar. Der sidder i et vindueskarm. Der har jeg siddet 4 dage i træk. I træk. Sidder i en vindueskarm i Sønderborg, og jeg har lange hår. Og mine kugler, yeah, yeah, yeah. Og tak. Martin, du kan godt tåle lidt mere volumen på din vokal. Jeg trække den lidt ned i den her mikrofon. Yes. Mere volumen på Martin. Ja, tak. Det er meningen, vi skal høre, hvad du siger. Hvad Det ved jeg ikke. Kan du skrue op for ham? Kan du skrue op for ham? det er jeg er ny. Hallo? Hallo? Det er ikke det der. Hallo? Mere mig. Det var fordi Esben ikke havde synge alene. Ja. Ja. Minder ham. Mindre mig. Mere Esben. Har du ikke lige puttet det? Esben. Helvede er den her. Ja. Ja. Den er fin nu. Goddag.
ingen anelse om, hvad den går. Nå ja. Jeg skal lige... Ellers så er det lige, hvor vi var. Ja, vi er klar. Ja, vi er klar. Er vi klar? Nu kan vi huske den også. Nej, kære. Er du med? Jeg spiser det bare lige. Så Ja. Du er klar? Vi er klar. Vi prøver det igen. Er der nogen, der ved, hvad for en sang det er? Fordi jeg ved det ikke. Det der lyder meget som Lenny Kravitz til start. Det er Lenny Kravitz til start. Okay, undskyld. Hvad vil du gerne spille? Jo, nu det er fint, at du spiller bronze. Bare start med det der. Var det vand nok? Ja? Ja, ja. Jeg er klar igen. Bare spil det, der står. Jeg kan ikke læse det. Jeg ved ikke, hvad det er. Du har ikke Spil lidt med Laban. Det er bogstaver. Hey! Himmelhunden. Spil det med Laban. Tal. Jeg er ordblind. Spil den i tal. Spil lidt med Laban. Nej. Jeg er glad for, at det ikke kun var mig, der fik den request. Nej, så spiller bare den. Vi hører igen i aften. Go! Så kan du hula, hula. Hvor har du så hjemme? Hvorfor er der en død med næsen? Hvorfor er popmusik så fæsen? Hvor ula, jula, hula. Hvor har du så hjemme? Goddag, mand! Økses! Er du sådan i søvnpistoler, eller kan man bruge violer? Giv mig frem fra store koler. Vis mig så de patter, yeah! Kommer du her tit? Har jeg ikke set dig før? Må du tage den på? Bare på billedet. Goddag, mand. Håndgranat. Eller kan jeg bruge violer? Giv mig strøm fra store boler. Vis mig så din patter, yeah! Hvorfor er ordet forkortet til balance? Hvorfor er simpelthen noget først på en kiste? Synes kyllinger og gummimennesker slagere? Vil du se mig tage mit glas over i ud? Goddag, mand! Håndgranat! Violer, giv mig strøm fra store koler. Vis mig så
mand. Find selv hjem. Yes! Esben. Det er sådan, den er bedst. Snart den nede der. Ja. Skal jeg højere nu? Ja, giv den en tand mere. Jeg skal have en tand høj. Øj, nu kommer der en god en. Esben, du falder snart i lægen. Beklager, at det tog lidt tid, inden jeg fandt ud af, hvad for en sang vi Kan jeg ikke bare råbe noget højere? med En munden. mulighed, ja, det er rigtigt. Nu spiller vi en nem sang, så er den nemmere at synge også. Det er pigsvin. Den er Den god. har jeg set frem til, den har jeg hørt. Den kender vi. Vi er klar? Nej. Nu kommer der en sang, den er rigtig god. Nej. Den handler om at være et pigsvin. Og vi skal starte på break. Stop på break. Break med drums, står der. Den stopper aldrig. Ja. Så ved du det, lille. Den er så god, man kan spille ned. Du starter med guitar. Der kommer en rigtig god sang til dig. Ja, der er rigtig god. Den bedste sang i verden. Det er ikke den om prinsessen og verden. Det er den om Esben og Martin, og Martin der sidder i Hobro. Den ene spurgte den anden, skal vi ikke gå på bro? Jo! Skulle ned og finde en øllemad, der bliver en vin. Kan det lade sig gøre? Ja, i Hobro er det. Meget fint. Ja, Esben! Ja, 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 ja. Meget fint. Ja, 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 ja. På Bradehytte, så spørger vi, hey, hvad sker der ikke af hytten? De siger, her er fest, her er billig vin. Så spørger vi uden at gøre selv helt til grin. Er du et svin, ikke svin? Er du et svin? Er du en gigapigsvin? Er du et svin? Er du et megasvin? Er du et pigsvin? Nej, jeg skal bare have noget til mig. Det skal være en øllemad med det hele. De siger det koster dyrt, jeg siger det lige meget, for jeg har kasse. De siger, du ligner ikke en har kasse. Men det tror jeg nok. De siger skid, hey! Eller tror jeg snart en prop. Er du et svin? Er du et svin? Mega svin. Er du et pigsvin? Er du et svin? Mega svin. Er du et pigsvin? Jeg har så mange penge. Jeg kunne købe en af sprut. De siger køb det hele, for ellers er det herud. Er du et svin? Er du et svin? Er du et svin? Er du et pigsvin? Er du et svin? Er du et svin? Mega svin? Er du et pigsvin? Det var bare et greb i lommen for mig, for jeg har penge nok, så jeg køber alt hvad jeg peger på. Så siger jeg, skal du drikke mad? For ellers skal du få lov at gå. De siger nej, er du nar? Og jeg svarer ha, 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 ha. Er du et svin? Et mega svin. Er du et svin? Et pigsvin.
et svin, er du et svin, et mega svin, er du et pænt svin. Jeg siger du et svin, mega svin, er du et svin, er du et pænt svin, er du et svin, et mega svin, er du et pænt svin. Svin! Ja! Tak skal I have. Hvem har drukket Martin stiv? Det ser du hvert år. Ej, nu kommer en rigtig god, men det er en ny sang. Nu kommer en... Esben, nu har kortene. Ja. Så du sidder og bliver helt stille. Fordi øret begynder at Jeg skal lige tjekke min telefon, hvad akkorderne er på den her. Jeg tror, de er gode. Det er rigtig godt. Det er en sang om at være fra de nordiske lande. På nær Island. Er der nogen her fra de nordiske lande? Hej. rundt om båden. Den er i gis.